Man hører jo om trykker, og så forestiller man sig, okay, så står jeg og leger printer en hel dag. Men der var jo så meget mere til det, og man skulle faktisk også være en lille smule kreativ med de ting, man lavede. Og kildekritisk og kvalitetskontrol. Der var meget mere til det end bare at stå og operere en printer hele dagen. Mit navn er Markus Mogensen, og jeg er elev som grafisk tekniker. Jeg valgte grafisk tekniker, fordi at jeg synes faktisk, at det var ret fedt, og jeg havde gået og overvejet, om jeg skulle lave en erhvervsuddannelse, eller om jeg skulle tage en akademiuddannelse, og besluttede mig lidt for, at det her var et rigtig godt sted, hvor man både kunne få lov at bruge hænderne, men man også fik lov at bruge hovedet. Jeg hedder Lars Hvid og er afdelingsleder hos Johnsen Grenaa. Der er vi 120 medarbejdere. Her i Grenaa er vi cirka 60, og der har vi en lærling. Og jeg var også måske en lille smule bange for, at jeg måske ville komme til at sidde ved børnebordet, hvis man kan kalde det. Men jeg fandt hurtigt ud af, at nogle af dem, man har det sjovest med, er faktisk nogle af de lidt ældre. Og at det er meget fedt, når man sådan sammenstøder de forskellige aldre og sådan noget. Det giver en fed dynamik, og altså, folk er enormt velkommen, selvom at du kun er 23 ligesom mig. Min yndlingsopgave, det er nok, vi har jo en stor tavle, hvor vi kan få lov at printe plader på. Og det fede det er, når man får lov at stå og printe en plade, og så derefter skal skære den ud, og så måske skal samle den til noget lidt større. For eksempel når vi laver ting til konferencer, så man skal lave nærmest skulptur, føles det som. Og det er det, vi også kan her. Altså, vi ser det stort set fra ideen, og så ser vi det færdige produkt. Altså, alt det, der hænger her rundt omkring og sådan noget. Det har vi også været med til at udvikle noget af det jo. Og der er ikke noget skønnere at lige sige, prøv at se den der. Den har far lavet også til sine børn og sådan noget. Så jo, det er fantastisk. Jamen, jeg synes, arbejdsmiljøet er rigtig hyggeligt. Man kan godt sige, det er nummer 2 familie, ikke? Det er godt. Altså, det synes jeg i hvert fald. Og det tror jeg også, når man sådan kigger rundt, mange har været her i mange år. Jeg gerne vil lære alting ind i branchen. Altså lige nu der er jeg i gang med at blive uddannet til at skulle arbejde i storformat. Men jeg har bare spurgt om, er det okay, jeg kommer hen og ser offset, må jeg se bogbind, må jeg se digitalprint? Og jeg har bare fået lov til det hele. Jeg tror, sådan et sted her som Johnsen, du får lige så meget, du gerne vil have. Altså, der er ikke nogen, der holder dig tilbage andet end dig selv. Du skal bare spørge. Vi synes, at Markus var en spændende ung mand, og var sød og rar og høflig og omgængelig, men ikke mindst, så var han videnbegærlig. Altså, han stillede spørgsmål konstant, da han kom, og det synes vi var helt fantastisk, når unge mennesker gerne selv ville noget. Han viste virkelig initiativ, og så spurgte vi, om han ikke havde lyst til at komme i lære, og det ville han så heldigvis gerne. Nu har jeg talt med nogle af de folk inden fra kontoret af, og fundet ud af, at der faktisk er mange, der tidligere har arbejdet ude i produktionen. Så det er også åbner øjne for, at jeg i virkeligheden måske ikke behøver at videreuddanne mig til en hel masse ting, for at kunne arbejde med andre ting i branchen. Så det synes jeg er meget fedt. Altså, jeg kunne sagtens se mig selv fortsætte her.